Christian, bare sæt den ud igen. Christian, du skal huske at tage den. What the fuck? What the fuck are you doing? Hvor du ikke normalt, hun står og skal der og tage den selv. Hvor psykodame. Det er meget sjældent. Christian, prøv at tage fat i en dame, så bare kaste den ind i. Hun var sgu da rig. Hun er da pænt dum. Jeg prøver på rygning. Okay. Kom nu, slap dog af. Ej, det er sgu da ikke særlig godt, sådan hun god som hende. Hvad laver hun? Hun giver nok svare til, så hun oplever noget trappe. Det er sgu da ikke så. Ej. Sig mig, er hun dum i hovedet, eller hvad? Og hvordan går hun bare rundt? Har hun været på druktur eller sådan noget? Det er sgu da egentlig ikke engang særlig smart. Christian, sæt dig ned igen. Og den journal, der så har lavet denne video her, er så... Christian. Os to. Ja, det var altså mig, der spillede Africa i chatten, baby. Ja. Kælling er så lige hurtigt med at sove lidt i musteren. Christian, jeg skal lige se, om det er et godt billede. Det? Nu har hun det sgu fint. Nu Christian, altså den optager stadig. Det ved jeg sgu da godt. Og derfor kommer vi til Så lad os finde os en doit. Jamen, en doit. Lad os finde os en doit og kaste hende ud. Nej, skal vi ikke brække halsen på en soldat? Vi går også over væk med, når man din ko. Christian, vi kan sgu nok bare overvinde den. Hvor fanden er soldaterne henne? Og Christian, når vi finder soldat, ikke så prøv at stikke ham med den der kniv der i. Altså, den der gifting der. Ja, mand. Christian, det er så som ikke tydeligt på sig, Christian, så trækker de dem der til deres mor op ind. Og så tæsker de, og slår de bare ud efter folk med det der våben bag. Se ham der, han står bare lidt, nå. Det er meget sjovere. Tror du, det bliver uvenner, hvis jeg stikker ham? Christian, det skal du gøre. Christian, vi har kun en tilbage, og du vil gerne prøve at stikke en var. Kom her. Ja, det er han. Tag ham der med. Okay. Så Christian, de er også meget sjove af, så hvis de ikke opdager det, så Christian, så begynder de nemlig at gå rundt og spørge om der var nogen, der så noget. Mm. Prøv at se. Kom jo. Okay, det der det. Nej, Christian, nej, for helvede, Christian. Han skulle lige så slå hesten. Og Christian, vi er nødt til at finde en læge. Og må du få mig, Christian? Vi har brug for mere medicin og noget mere gift. Christian, glæder du dig til at komme på YouTube? Christian, jeg tror, han sidder på her. For helvede, Christian, skal vi bare knemme en ordentlig fed lyder? Du rører ligner på nettet af sort hår. God kasse. God. Ja. Godt af det hele. Ja. Vi er nødt til at gøre det sidste, for der er Christian besøg lægen. Det var ikke min skyld, han var grim. Han sagde, kom hen og slå mig ihjel. Kosser! Han faldt til hesten. Christian slog hestens ben. Ja. Det ser så... Hey, tror du egentlig ikke også skade at falde hesten? Det var det. Ej, det skulle du gøre den anden. Den har fået heste, den anden slår på. Inklusive, jeg hader heste. Hør det det, folk? Jeg hader heste. Skal vi finde os en vagt? Jeg fik en læge. Jeg er en vagt. Jeg vil gerne lige knække en arm på. Men Christian, altså hvis vi ikke finder en læge, så mangler vi lidt dækning.
han? Det er det. Christian, det var ikke smart ting. Jo, det var det. Christian, næste gang du gør det, så først besøg en læge. Du har vel købt medicin. For helvede. Så kan man bare lære det. En glemrende jokeslam. From the Undertaker. Har vi den der, hvor vi kan smide penge? Jo, vi kan smide penge. Skal du ikke, Christian? Jo, man får også lige 10 kroner. Ja, Christian, du skal købe fællesskabet igen. Nej, vi stjæler min penge igen. Han var rig. Christian, så må man smide penge. Og så kommer folk jo hen, ikke? Og det er faktisk en god måde til at tjene hurtigt Ja, penge på. hvorfor tror du, jeg gjorde det? Man tjener flere penge, end man smider jo. 7 kroner nær i røv. Genscher dræber ikke civil, Christian. Nå, gør han ikke det? Jo, det gør han. Det gør han så nu. Og Christian, nej, ikke her, Christian. Jo. Medicin. Neckbreaker! Christian, for helvede, vi mangler stadig medicin. Hip toss. Det er bare så smukt. Christian, nej, for helvede. Ja, to the end. Nej, Christian, lige på Christian. For jeg spiller Assassin, og han der, han er bare, han er bare en medkommentator. Jeg er bare en bedste ven. Og så er det Christian. Den kan vi vist ikke helt holde der på linjen. Men, det er en joke. Det er en joke. Det er en joke, everybody. En joke og en joke. En joke er en joke. Og En jeg er joke? bare, og jeg er bare nederen. Det var en joke, ikke coke.